jeg allerede til på mandag. Jeg tror, det kan nå. Vi ses morgen. Det gør vi. Jeg tænkte på, om du kunne være sammen i aften. Sorry, men jeg skal altså være sammen med Markus. Du kan da bare join. Ej, tak. Jeg tror, det springer over. Hvad med i morgen, kan du da? Morgen? Ja. Super, så ses vi der. Det gør vi. Ej, helt ærligt. Det var bare for sjov, ikke? Det er klar. Jeg så det billede, du sendte i går. Gode patter. Seriøst, hvad fuck har du gang i? Chill, hvad snakker du om? Fuck, kan Markus have set det billede? Slap dig af, det er bare for sjov. Virkelig, find en anden pige, du kan få rundt med. Hey, hvad? Slår du op eller hvad? For helvede! Hvad sker der her? Nej, hvad sker der for dig? Hvad er det her? Hvor har du det fra? Synes du ikke, det er lidt billigt gjort? Jamen, det er Lasse der. Kæft, du er klar. Ej, helt ærligt. Hvad er der? Jeg tror, måske selv klapper med på, at det bør skulle blive delt. Det ved vi sgu da ikke, men alle ved, hvor det nøgenbillede bliver delt. Ja. Der er sgu da masser, der deler sådan nogle billeder, uden der kommer ud på internettet. Og? Hvis Lasse beder klar om sådan et billede, så skal han sgu være mand nok til at beholde det selv. Hey, hvad er der galt? Du må ikke sige noget til mor for. Hvad er der sket? Det var fordi, at jeg delte det her nøgenbillede med Lasse. Og så delte han det med hele klassen, efter jeg havde slået op med ham. Og så, nu havde alle pigerne mig, og jeg var sådan stort i jord. Nej, du er ej. Det er ikke din skyld. Det han gjorde, var da slet ikke lovligt. Jeg synes, det er fest. Fuck,
Hey Clara, er du allerede begyndt på din bondkarriere? Se, så var jeg pervers. Hvordan kan man være så klam? Slap dog lige af. Hun delte jo fucking selv. Ja, men kun med Lasse. Ikke med alle de andre faggots. Ej, hvor er de åndssvage. Heller, dreng. Giver du lige ret i, det var jo hende, der sendte billedet. Jamen, det var Lasse, der delte billedet. Kan du vide, hvornår du blev mod? Ja, det håber jeg snart, han fortrøder. Farligt. Hvad skal det betyde? Ja, godmorgen. Er det en, der hedder Lasse Rasmussen her? Er det sød lige at følge med mig? Det var bare for sjov. Thank you.